Velkommen til video nummer 14 om organisk kemi på B-niveau. Den her video handler om redoxreaktioner i organisk kemi, så vi ser både på oxidationstal og på afstemning af redoxreaktioner i organisk kemi. Så hvis man ikke helt kan huske, hvordan det nu var med de her oxidationstal, kan det være en god idé at lige se videoen her, hvor det bliver behandlet i de uorganiske forbindelser først. Men kan man huske det, kan vi gå direkte til det. Oxidationstal i organiske stoffer bliver dybest set givet på præcis samme måde, som de gør i uorganiske stoffer. Det betyder, at vi tager udgangspunkt i, at vi ved, at hydrogen altid har oxidationstallet plus 1, når det er bundet til noget, der er mere elektronegativt end hydrogen er, og det er det næsten altid. Og på samme måde kan vi sige om oxygen, at det har oxidationstallet minus 2, når det er bundet til noget, der er mindre elektronegativt end oxygen er, hvilket også næsten altid er tilfældet. Så for eksempel kunne vi løse sådan et puslespil som CO2 var, ved at vi vidste, at oxygen, den har ligesom et oxidationstal på minus 2, og dem er der to af her. Det giver minus 4 i alt. Da CO2 har en ladning, der er 0, så hvis det her skal gå op, så må carbon altså have plus 4 i oxidationstal, for at det ligesom går ud her. Det var nemt, men hvis man kigger på bare nogle små organiske molekyler som butanetol, så kan man se, at det bliver hurtigt ret kompliceret, for der er jo vældig mange carbonatomer i organiske stoffer. Så det man gør, det er, at hvis man ser på en oxidation eller en reduktion i organisk kemi, så kan man se på eksemplet her, at vi tager butanetol og laver til butansyre, at dybest set, når vi laver sådan en oxidation, er det jo ikke særlig meget, der forandres. Det er jo faktisk kun den her lille del i enden. Så hele den her blå indrammede del af molekylet sker der sådan set ikke noget med. Og normalt kan man jo sige, at vi vil gerne kigge på, hvad oxidationstallet var for alle atomer i hele den her forbindelse. Men det, som er smart, er, at vi kan ligesom nøjes med at gøre det på den del, der forandres, og så bare se bort fra hele den her blå del, der ikke forandres, når vi laver reaktionen. Og det gør det selvfølgelig meget nemmere for os at regne oxidationstallet for carbon, fordi så er der ligesom kun ét carbon, vi skal forholde os til i stedet for i det her tilfælde 4, men det kunne være meget, meget mere i større stoffer. Og man kan sige, at grunden til, at vi kan tillade os at se bort fra den her blå del, er, at når ikke den forandres, så må det også være sådan, at de oxidationstal, alle de molekyler, eller alle de atomer, der ligesom ligger inde i den blå del her, har, de bliver heller ikke forandret. Og da vi jo i redoxreaktioner egentlig ikke går så meget op i, hvad oxidationstallen er, men egentlig mere, hvad forandringen er, så kan man sige, at forandringen fra hele den her blå dels oxidationstal i alle atomer hen til her, er jo ingenting, for der sker ikke noget. Så det er ligesom pointen, der sker ikke noget i det blå område, hverken sådan reaktionsmæssigt, og dermed heller ikke noget i forhold til oxidationstallene. Så det vi kan gøre nu, det er, at vi kan prøve lige at kigge på, hvad er oxidationstallene så i den her lille del af forbindelserne, der bliver forandret. Så i den første del her, i butanetol, der kan vi ligesom se, at her må carbons oxidationstal være minus 1, for de her indgår ligesom et H her og to H her. Det er tre H'er i alt, det giver plus 3, og her er et O, det giver minus 2. Det vil sige, at i alt giver det plus 1. Og vi kan se ladningen i butanetol, den er jo 0, der står ikke noget. Så hvis alt det her giver plus 1, så må carbon ligesom give minus 1 for at opveje det. På samme måde, så kan vi finde oxidationstallet i carbon her til at være plus 3, fordi her der er to O'er, det er minus 2 gange 2, så det er minus 4, og så et enkelt H, der har plus 1, så vi er nede på, at i alt uden carbonet, så er der ligesom minus 3, og da ladningen her også er 0, så må carbonet være plus 3 for at opveje det. Så det er sådan set, som vi har gjort før. Og nu prøver vi så at tage sådan en redoxafstemning som eksempel. Vi kigger sådan set bare på den her oxidation, vi ligesom foretager os her. Og for at gøre det nemmere sådan rent opskrivningsmæssigt, så den her blå del, der ligesom ikke forandres, den har jeg egentlig bare indskrevet som et radikal R. Så det betyder dybest set, så gælder den redoxreaktion, vi laver herom jo egentlig for, man kan sige, alle primære alkoholer, der bliver til en carboxylsyre. Ikke kun lige fra butanetol til butansyre, men egentlig for dem alle sammen, der har den samme formel. Godt, så redoxafstemning kom jo i fire trin. Først fandt man oxidationstal, så lavede man elektronregnskabet,
så fandt man ladningsforskellene, og så afstemte man til sidst hydrogen og oxygen. Så hvis vi tager og starter med oxidationstallene, så fandt vi jo allerede for vores, man kan sige, primære alkohol og carboxylsyre her, at carbon havde oxidationstallet -1 og +3, så dem gennemgår jeg ikke. Krom, som vi bruger som oxidationsmiddel herover, kan vi se her på højre side, det må have en oxidationstal på +3, for det svarer ligesom bare til ladningen. Men så herover er det lidt mere kompliceret, der kan vi se, at vi har 7 oxygener, som alle sammen er -2, så det må give -14 i alt. Og så skal vi fra -14 op til -2, og det må være 12 i alt. Og i og med, at der så er 2 krom, så skal de 12, der ligesom er forskellen, fordeles på de to, så de må være +6 begge kromatomer. Så det er altså vores oxidationstal. Så kan vi lave elektronregnskabet, og vi kan se, at carbon den går ligesom fra -1 til +3, så den går 4 op. Og krom den går fra 6 til 3, så den går 3 ned. Så kan vi lave vores kryds og gange med de modsatte her. Så det betyder, at alt carbon skal vi have gange med 3, og alt krom skal vi have 4 af. Så det vil sige, 3 gange carbonforbindelsen her og 3 gange carbonforbindelsen herover. Her der tager vi så og ganger totallet for en dikromat her, for der er jo ligesom 2 krom i hver forbindelse, så får vi de 4 i alt. Og på højre siden, der har vi 4 gange krom, sådan her. Så passer det. Så skal vi kigge på ladningen. Og ladningen på venstre side, der kan vi se, at vi har 2 af de her dikromationer. De er -2 begge to, så det giver -4 i alt. På højre side, der har vi 4 krom 3 ioner med en ladning +3. Så det giver altså, at man har en samlet ladning på højre side på +12. Så skal vi jo afstemme, og vi kan se, at opløsningen her den er sur, så det betyder, at vi skal bruge hydroner til at afstemme med. Så for at det her kan gå op, så må vi tilføje 16 hydroner på venstre side, sådan her, så bliver ladningen både på højre og venstre side +12. Så er ladningen ligesom afstemt. Og så skal vi til allersidst kigge på hydrogen og oxygen på venstre og højre side. Vi starter med oxygenerne. Så oxygenerne kan vi se, at på venstre side, der har vi ligesom 2 gange 7, så det er 14 fra dikromaten. Og vi har 3 gange 1 fra vores primære alkohol. Det vil sige, at vi har 17. Og på højre side, der har vi ligesom 3 gange 2 fra vores carboxylsyre. Det må være 6. Så det betyder, at der er 6 og der er 17. Så det betyder, at vi skal have tilføjet 11 oxygener i alt på højre siden, for at der er 17 på begge sider. Så vi tilføjer altså 11 vandmolekyler på højre side her. Så skal vi tjekke til allersidst, om hydrogenerne passer. På venstre side her kan vi se, at vi har 16 H'er, og så har vi 3 gange 1, 2, 3, så 3 gange 3 her, det er 9. Så 16 plus 9, det er 25. Og på højre side, der har vi 3 gange 1, det må være 3. Og så har vi 11 gange 2, det må være 22. Så her har vi altså også 25. Så den her redox-reaktion, den stemmer altså nu. Så dybest set, afstemningen laver man sådan set på fuldstændig samme måde som før. Det der er vigtigt, det er at man ligesom bare nøjes med at kigge på, man kan sige, den del af vores molekyle, som indeholder ligesom den del, der bliver forandret under oxidationen eller reduktionen. Så er det sådan set meget simpelt. Og det var det, der var at sige om det. Man kan finde opgaver og quizzer inde på hjemmesiden, og man kan se næste video her.